Was Welfare-Modell? Men de kigger aldrig i bunden. Prøv at se, de bygger bare ovenpå. De siger, at det er skidt. De siger, at det går skide godt, og så... Prøv at se, hvordan tårnet går. Så ud. Det fik de ud af. Det var det, de fik ud af. Vores første model. Han er ikke i kassen.